Den her model har en lang række programmer og funktioner, og så har den derudover 10 års motorgaranti. På fronten ser du et stort display, som giver dig et rigtig godt overblik og alle de informationer, som programmerne kan give dig. På drejeknappen lige ved siden af indstiller du programmet. Motoren er optimeret, så den har et lavere lydniveau, og det er ved, at den har færre bevægelige dele, som giver færre vibrationer. Teknologien i maskinen er også optimeret, så du får en maskine, der vasker effektivt og skånsomt. For eksempel har den 6 Motion Direct Drive, som er 6 forskellige vaskebevægelser. Tromlens bevægelser har nemlig stor betydning for, hvilke materialer, der kan holde til maskinvask. En rigtig god funktion ved modellen her er, at du kan pause programmet og åbne lågen, hvis du opdager, at du mangler at lægge noget i maskinen. Og bagefter genaktiverer du bare programmet. Som du kan se på fronten omkring drejeknappen, så har den rigtig mange programmer. Du får alt lige fra nænsom pleje, pletfjerne, strygfrit og sportstøj. Den har endda også et helt særligt program til dyner og et andet program, som kun tager 30 minutter til de dage, hvor du har ekstra travlt. Derudover kan du også tilvælge mange tillægsfunktioner, f.eks. forvask og antikrøl. Hvis der er noget galt med maskinen, så kan du også downloade Smart Diagnosis, hvor du får hjælp til de problemer, der kan opstå med din vaskemaskine. Her kan du lave en fejlsøgning, så vil appen fortælle dig, hvordan du løser problemet. En anden god detalje er den ekstremt gode energiklasse. Hvis du har små børn i hjemmet, så er sikkerheden vigtig, og modellen her har børnesikring, så børn ikke ved et uheld kan få ændret ved indstillinger eller åbne lågen. Tøv ikke med at kontakte os, hvis du er i tvivl om noget.